Mit navn det er Kim Mønster Pedersen. Jeg er uddannet industritekniker, og mine opgaver her i huset det er at være CNC-opstiller. Det vil sige klargøre maskinerne, så de er klar til at køre med de emner, vi selv producerer. Jamen altså, min proces er jo sådan set lige fra der kommer en tegning, der er opgaven, så er det jo mange gange at planlægge, hvordan vil jeg lave det her emne. Og det vil jo så sige, når jeg så har fundet ud af, hvordan jeg vil lave det, så skal jeg også selv lave programmet dertil. Så i dag er det hele jo CNC og programmering, opstilling. Jamen, vi laver jo det, man kalder smøreapparater til de store skibsdieselmotorer. Vi er jo nogen, der har sådan sans for det mekaniske, og vi har elektrikere, vi har maskinarbejdere, som jeg selv er. Bredt sagt, så er det mekanikere, industriteknikere og elektrikere. Vi kender hinanden godt. Vi fordeler opgaverne imellem os, så vi ved, hvem der skal hjælpe hvem. Vi er jo ikke flere herinde, at vi kender faktisk hinanden rigtig godt. Ja, fordelen herude med de opgaver, vi har, det er, at de er meget varierede. Vi kan selvfølgelig ikke dække det samme alle sammen, men altså, de er meget varierede. Både at vi kommer rundt, men også de opgaver, vi har. Jeg kan jo nævne, at de opgaver, jeg er i gang med, jamen der skal jeg både køre i noget, der hedder plexi, jeg skal køre i messing, jeg skal køre i stål, og jeg skal køre i aluminium. Altså det, vi laver, det er jo præcisionsarbejde. Og jeg kan lide processen lige fra, at jeg får en tegning til, hvordan jeg kan løse det.